Har du nogensinde tænkt på, hvad der sker i Jehovas Vidners rigssale? Det er et sted, hvor Bibelen bliver studeret, og der bliver holdt foredrag hver uge. Første gang jeg var med til et møde, blev jeg meget glad. Atmosfæren var rigtig god. Jeg har aldrig set noget lignende nogen andre steder. Folk er kærlige, ordentlige, og de viser andre interesse. Der er fri adgang for offentligheden til alle møder, og der er aldrig pengeindsamlinger. Familier er velkomne til at overvære møderne og blive undervist sammen. Alle møder begynder og slutter med en sang og en bøn. Til det ene møde, der som regel holdes i weekenden, er der et 30-minutters foredrag, der særligt henvender sig til nogen, der ikke er Jehovas Vidner. Deltagelse er altid frivilligt. Alle er inviteret til disse kristne møder. Også dem, der ikke er Jehovas Vidner. Bibelundervisning, opbyggende samvær og muligheden for at prise Gud er det, du kan se frem til ved Jehovas Vidners møder.